TV2 Østjylland og Sparekassen Østjylland præsenterer Kurt kom forbi. Ja, Bente, her er en trapstige til din nye udsigt i dit liv. Værsgo. Fantastisk. Bare med op. Tusind tak. Bente Lindstrøm, 51 år, har solgt bil og hus, sagt sit arbejde op for alene at drage ud i den store verden. Hun gør op med sit liv i Danmark, vælger Sydamerika, Peru, byen Pucasana med 9.000 indbyggere. Hun har etableret sin egen hjælpeorganisation Help to Help. Fremover vil hun hjælpe fattige mennesker i det lille sydamerikanske fiskersamfund. Man kan godt blive lidt deprimeret over at blive 50, ikke også? Og det var ud af de tanker der om, hold da op, hvad skal der ske nu? Nu tager vi bare fat, og nu må der blive det, der bliver det mest fantastiske. Bente Lindstrøm er oprindeligt uddannet omsorgsassistent inden for åndssvageforsorgen, men har i flere år levet af at være grafisk designer. På det sidste har hun haft fast job, som hun nu dropper for at drage til Peru. Hvad jeg gør nu, det er, at jeg forfølger mine drømme. Det er om at tage ud i verden, uden at vide, hvad slutmålet bliver, men kun have en idé om. Bente siger farvel til et kolonihavehus i Stavtrup med den skønneste udsigt ud over Brabrandsøen. Huset blev solgt den anden dag. Hvad der bare skulle have været et halvt år med rygsæk til Sydamerika, skulle vise sig at blive en ny start i Bentes liv. For hvad skete? Hun faldt pladask for Peru og landets fattige mennesker. Dem vil hun hjælpe i fremtiden. Jeg har prøvet på at få at blive ligesom alle andre, hjemhus og et godt arbejde. Men det har bare aldrig været nok. Det har aldrig været det, der har gjort mig helt tilfreds. Bente udviser mod og handlekraft og er ikke bange for at kaste sig ud i det nye. Den moderne teknik gør, at hun kan fortsætte med at være grafisk designer med kunder hjemme i Danmark. Hun kan nøjes med at tjene mellem 40 og 50.000 kroner om året. 50.000, så kan du leve som dronning. Og tjener du mindre, så kan det også gå. Så ender det med, at Bentes årsindkomst bliver på små 100.000 kroner, kan hun nemt få råd til at bygge et hus i første række mod Stillehavet. Det vil jo ikke være muligt for mig at komme til at bo ved Vesterhavet eller i første række i Rigskov, men det her, det er 100 gange bedre. Og når der er vinter i Danmark, så er der sommer i Peru. Og så sidder du altså der med den udsigt og kan passe dit arbejde. Med 2 ægteskaber bag sig erkender Bente, at hun er lidt flyvsk. Hver ægteskab har kun varet 4 år, og hun drager der også til Peru som single. Jeg tror rent faktisk ikke, at jeg er fantastisk til parforhold, som varer i så fantastisk mange år. Det er jo altid dejligt, mens det står på, men så kommer der en udlængsel igen. Og det er så en af de perioder, jeg har nu. For Bente Lindstrøm har det været nødvendigt at prøve noget helt nyt og sige farvel til de trygge rammer, den smukke udsigt over Brabrandsøen. I hendes bevidsthed kan det aldrig gå helt galt, for hun har jo været i Peru i et halvt år og mødt landet og dets mennesker, som lever under forhold, der står i dyb kontrast til den måde, vi lever på i Danmark. Der vil altid være en ny plads til dig, uanset hvad du gør. Det handler om, det er at slippe det gamle. Hvis man tør slippe det gamle, så kommer der hele tiden noget nyt. Hovedhjørnestenen i Bentes hjælpearbejde er, at hun støtter en skole i byen Pucasana. Her har hun mødt nogle mennesker, der kæmper en hård kamp for at give en flok skoleelever en ordentlig uddannelse. De er fattige og kommer fra blækskuere, og bliver skolen ikke tilført nogle økonomiske midler, vil de unge få en elendig uddannelse. Jeg har mødt nogle fantastiske mennesker i Peru, som bruger deres liv og sjæl på at gøre Peru til et bedre sted at være. Og det er fantastisk at se på. Det er en dejlig måde at arbejde på. Det er noget, der giver mening. Så det er det, der har gjort, at jeg nu flytter til Peru, fordi jeg vil gerne være med til at hjælpe de mennesker til at gøre et endnu bedre stykke arbejde. Venner og bekendte i Danmark er flinke til at hjælpe Bente i hendes iver efter at støtte fattige i Peru. En har for eksempel doneret en masse bøger. De skal sælges, og overskuddet går til skolen i Peru. Jeg har altid set de svage, og det startede faktisk som barn med at være på spejderlejr, hvor jeg altid havde øje for dem, der havde det lidt svært, og gav en hjælpende hånd der. Så er det været gået over i nogle år, fordi jeg er blevet indrullet i den travle hverdag, det travle arbejdsliv, og faktisk havde glemt, hvor meget glæde det egentlig gav mig. Bentes veninde Karen har besluttet sig for at arrangere en støttekoncert i Aarhus. Den koncert skal også skaffe midler til Bentes fattige i Peru.
Jeg synes, det, der gør Bente anderledes end alle andre, jeg kender, der er fuld af gode idéer, det er, at Bente gør noget ved dem. Den der karisma, hvor man både har idéerne, og så går man i gang med at udføre dem, det har jeg stor respekt for. Hun er en ildsjæl. Hun er helt fantastisk. Der er ikke meget, der kan forbavse mig, men Bente kan altså godt. Jo, veninderne har stor respekt for, at Bente har mod og mandshjerte til at drage alene til Peru og dermed revolutionere sit liv. Man skal gøre det, man føler for. Fordi hvis ikke man gør det, så kan tingene jo blive for sent, og man kan fortryde det, ikke? Der er mange, de vil slet ikke turde gøre det. Nej, det er rigtigt. Men Bente tør. Bente regner ikke med at komme til at lide af hjemve. Hun er godt nok en datter i København og en i USA, men de er vant til at være på lang afstand af hinanden. Det værste af det hele bliver at undvære det danske forår. Det bedste ved Danmark, det er at komme hjem til foråret, når bøgen den springer ud. Og det vil jeg altid komme tilbage til, når det er muligt. Men ikke hver år. Men ikke hver år, nej. Nu er det ikke kun i Sydamerika, at der er fattigdom. I Danmark er der også mennesker, der har behov for hjælp. Så hvorfor ikke blive hjemme? Man kan lige så godt hjælpe i Danmark, som man kan hjælpe i Peru. Men nu er det bare tilfældigvis der, at de har tabt mit hjerte. Men det kan sagtens være, når jeg kommer tilbage, så laver jeg noget i Danmark. Ja, Bente, hvad er dine drømme nu her for den kommende tid? Ja, det er at blive etableret i Peru. Få mit hjem i Peru og se, hvordan det vil spænde af. Held og lykke med det, og god rejse. Tak skal du have. Tak for det. Hej hej. TV2 Østjylland og Sparekassen Østjylland præsenterede Kurt kom forbi.